I dag vil vi vise jer, hvad man kan putte i sin Roughwear Approach Pack. På vores hikingture bruger vi normalt Roughwear Hitchhiker Leash. Så kan han selv bære sin oliepitsæle blandt andet, eller sine andre sæler, i sin taske. Og hans snor med dertilhørende hølleposeholder. Godbidder blandt andet kan sagtens være der. Og så har vi snacks til turen. Ekstra pølleposer, så vi er sikre på, at vi har ekstra med.